God aften, mine damer og herrer. Rigtig hjertelig velkommen til Slager Cruise. Så har vi en frisk omgang slagermusik fra Østersøen. Das ist die Abenteuerzeit in meinem Leben. Hver jeder Tag mit dir. De musikalske gæster skabte festlige koncerter. Lotusblume hab ich dich genannt, als die rote Sonne in Japan versank. Og selv skibet måtte gynge med på vores schlagercruise. Se mere hver fredag i december her på DK4. Programmet præsenteres i samarbejde med Risrejser. Find din næste musik- eller ferierejse på risrejser.dk og Schlagerklubben.